aften og velkommen til nyhederne. I aften har vi dedikeret hele programmet til seksuelt overførte sygdomme, da dette er blevet et stigende problem de sidste 10-20 år. Folk med henholdsvis klamydia, gonorrhea, syfilis, HIV osv. er der blevet flere af. Så i aften skal vi snakke om, hvad kendetegner unges seksualitet i det senmoderne samfund, og hvilke risici kan det medføre. Vi har inviteret 4 eksperter på emnet til en snak om det. Min første gæst i studiet her er seksolog Kåre Borschau Kjeldgaard. Velkommen. Tak. Du har prøvet alle de kondomer, eller alle de kønssygdomme, jeg nævnte i introen. Ja, det har du. Ja, også kondomer. Men, ja. Det har du sikkert også, ja. Men jeg vil snakke lidt om, hvad der kendetegner unge seksualitet i det senmoderne samfund. Det var lige det, jeg skulle tage at spørge dig om. Ja, det er det, jeg skal. Og det vil sige, at det er ikke længere noget problem at være homoseksuel. Og det at bryde dine religionsnormer eller regler, det er ikke længere en stor synd for unge. I vores generation af unge betyder sex ikke det samme, som det gjorde for cirka 60-70 år siden. For 60-70 år siden var det måske, hvis du havde sex med en person, så erklærede du din kærlighed til en person. Så kunne du give mere af dig. Men i den her generation af unge, der er sex selvfølgelig også i nogle undtagelser en erklærelse af sin kærlighed, som nu er et kærestepar eller et ægtepar. Men her kan det også bare være et one night stand, et engangsknald, hvor det dagen efter er glemt. Men temaet unge seksualitet i det senmoderne samfund er i udgangspunkt en identitetsdannelsesproces for de unge, hvor det gælder om at finde sin seksualitet. Og der får de jo hjælp fra både nettet og præventionen selvfølgelig. Præventionen er blevet meget bedre i løbet af de sidste par år. I form af p-piller og kondomer selvfølgelig. Ja. Og vores konklusion det er, at unge seksualitet, det er, at vi er blevet mere frie i det senmoderne samfund. Vi er blevet mere frie omkring sex og mere informeret omkring sex og prævention. Ja, tak for det. Det var jeg glad for. Tak til Kåre. Nu får vi besøg af psykolog Mathias Klint Christiansen. Velkommen, Mathias. Jo, tak. Mathias, du har også koncentreret dig lidt om SOS, seksuelt overførte sygdomme. Du har gjort det på psykologisk plan, og jeg vil så høre dig, er der nogle psykologiske og sociologiske årsager til, at de unge er blevet så meget mere forsøgende? Ja, som sagt, som sagt, så er vi jo blevet meget mere eksperimenterende, hvad der angår sex at gøre, og vi vil gerne prøve noget lidt mere nyt. Vi bruger heller ikke så meget konvention mere, det vil sige kondomen. Altså når vi for eksempel tager i byen og sex, så er kondomen egentlig lidt ligegyldigt. Det er vi egentlig blevet lidt mere ligeglade med. Men man bruger stadig p-piller, så man ikke bliver gravid, eller ja. Okay. Og så nogle gange går jeg så ud fra, at det gør alle piger jo. Ja. Så det er kun gravid, man undgår, og ikke noget med kønssygdom? Jo, altså, men alle drenge vil jo gerne undgå kønssygdom. Ja. Men jeg tror ikke, alle drenge står og har den i bagtanken om, okay. at den vil komme og dukke op. Og som sagt, så er det jo de konsekvenser, og det kan jo være at være gravid. Og hvis nu for eksempel, at man bliver gravid som 16-årig, så er det jo ikke særlig fedt, fordi så kan du jo begynde at finde en uddannelse. Og så er det jo, at samfundet må komme ind og begynde at for eksempel give nogle penge, måske en tidlig SU, eller i hvert fald bare støtte dem med nogle penge hver måned. Og det gider samfundet jo ikke, eller det ved man jo ikke. Det går jo stærkt ud fra, det her det koster jo. Ja, præcis. Ja. Men før i tiden, så var det jo meget normalt, at vi mennesker, fra pigernes synspunkt, at de blev sådan meget, det var meget normalt for dem, at de blev gravide som tidligt, det vil sige 16 år, fordi de vidste som regel godt, hvad de sådan skulle være, når de blev voksne, eller ældre. De skulle jo bare være hjemme og passe på huset, og gøre rent, og lave aftensmad til de mænd, der nu kom hjem. Ja, de gode gamle dage. Ja, præcis, ikke? Det var faktisk alt. Det var ikke så meget, men det var alt, jeg havde. Nej, men tak for det. Jeg siger selv tak. Ses en anden gang. Det er nu en stor ære at kunne byde velkommen til den dygtige forsker, Alexander Kyhn Gregersen. God aften, Alexander. God aften, Jesse.
Alexander, du har jo forsket en del i prævention. Ja, det har jeg. Det har du. Og så tænkte jeg, om vi kunne høre, om det er et af de mest kendte præventionsprodukter, kondomet, faktisk virker, som det bliver reklameret med. Jamen, altså det påstås jo, at kondomen beskytter mod overførsel af virus og bakterier under samleje, eftersom gummi ikke tillader virus og bakterier at trænge igennem. For at undersøge, om det virkelig kan passe, at kondomen kan forhindre smitte af kønssygdomme, er man nødt til at lave et eksperiment. Et sådan eksperiment kan man lave via biologisk laboratorieforsøg. Eftersom det nok er de færreste, der har lyst til at lægge krop til sådan et forsøg, brugte vi følgende substitutter i vores. Som penis brugte vi et stort reagensglas, som er steriliseret med etanol i forsøget. Som skede en plast pizzaskål med kødpeptonager, altså en næringsmiddel til bakterier. For at finde ud af, om det er muligt at forhindre smitte af sexsygdomme med et rigtigt påsat kondom, kan man ikke nøjes med blot et forsøg. Vi har altså lavet 4. Jeg har lavet 4. Det har du, ja. Kun mig. Kun dig. Alene. Mig. I hele verden. Det handler om mig. Ja. Et første testforsøg. Altså, penis uden kondom gnides let hen over en ren skede, og derefter en anden ren skede. Og her forventes der selvfølgelig ingen smitte, hvilket også er resultatet. Forsøg 2. Penis uden kondom knides først hen over en petisskål med bakteriekulturen, altså en kvinde med en kønssygdom, og derefter knides penis hen over en ren skede. Her er der så forventet smitte, hvilket også viser sig i vores forsøg. Penis i forsøg 3. Penis uden kondom knides let hen over en petisskål med bakteriekulturen. Herefter sætter man kondom på penis, og har derefter samleje med en ren skede. Og det viser ingen smitte, hvilket er det første tegn på, at kondomet stopper smitte. Forsøg 4. I sidste forsøg knides penis med kondom hen over en petisskål med bakteriekulturen. Derefter tages kondomet af, og man knider så penisen hen over ren skede. Og her sker der igen ingen smitte. Så efter vores forsøg kan vi altså konkludere, at kondomen beskytter mod SOS, og at det stopper smitten af kønssygdomme. Ja. SOS, altså seksuelt overførte sygdomme. Præcis. Ja. Tak for det, Alexander. Det var så lidt. Du må komme igen en anden gang. Det vil jeg gøre. Og nu skal jeg byde velkommen til den fjerde og sidste ekspert, min navnebror Lasse Seidlind fra Danmarks Statistik. Velkommen, Lasse. Ja, hej Lasse. God aften. Nu vil jeg høre, er der forskel i udbredelsen af kønssygdommen i forhold til geografi og køn her i Danmark? Ja, det er der. Det har vi fundet ud af. Det er der. Vi kan se på nogle statistikker, vi har lavet her hos Danmarks Statistik, at folk i tættere bebyggede kommuner, de har større tendens til at lide. Der er flere folk, der har tendens til at lide af en SOS, seksuelt overført sygdom. Ja. Og samtidig kan vi så se, ud fra et spørgeskab, vi har lavet, at der er flere kvinder, der har lidt af en kønssygdom end mænd. Hvilket overraskede personligt mig lidt. Men det her kan også have en sammenhæng mellem det andet spørgsmål, vi også stillede dem, at kvinder samtidig har flere seksuelle partnere end mænd. Så der er en Det har kvinder simpelthen. Det har de, ifølge vores spørgeskema har de. Okay. Ja. Så der er simpelthen en sammenhæng mellem antallet af seksuelle partnere og om du har kønssygdomme eller ej. Og hvis du bor i tættere bebyggede områder og er kvinde, så burde du jo have en af de højeste chancer for at have en kønssygdom. Ja. Det var alt for i aften. Hvad har vi lært i aften? Vi har lært, at Danmark stadig har et højt antal smittede med en kønssygdom. Det skyldes, at den voksne kultur, seksuel kultur, de unge vil prøve alt fra samme køn og modsatte køn selvfølgelig, og dyr og så videre og så videre. Så der er ikke noget galt med kondomerne, som Sundhedsstyrelsen deler ud. Vel, Alexander? Nej, det er der ikke noget galt med. Det er den voksne sexkultur i Danmark. Det var alt for i aften. Nu er der Søren Ryge.